Hvis du kender lidt til den danske musikbranche, så ved du måske, hvem Rasmus Stabell er. Og udover at have produceret for kunstnere som Medina, Christoffer, Suspekt og City Boys og mange flere, så er han også ret vild med biler som den her. Hvem er Rasmus Stabell? Jeg har været musikproducer, siden jeg var 18 år gammel, så det er et par år efterhånden. Og det har ligesom altid været en del af mit liv. Og så er jeg medejer af et pladeselskab og musikmanagement. Og så er jeg bilentusiast. Min far købte ny bil hver år eller sådan noget. Og jeg var altid med ud og stod og vaske dem og alt det der. Vi var på biludstilling i Bellacenteret. Da jeg så senere hen fik mulighed for at købe min egen bil, jamen, så startede jeg med at købe en gammel Mercedes fra 83, som var min egen bil i mange år. Så tog jeg så videre og skulle prøve en Porsche en dag. Første gang jeg prøvede, så man blev helt solgt. Og hvorfor? Jeg fik sådan en følelse af, at det var sjovt det her. Det var sådan en go-kart, og det der med, at motoren var bag, havde jeg aldrig prøvet før. Den her sådan larm, der er bagved dig på en fed måde, det tiltalte mig helt vildt. Og siden da, så var der ikke nogen vej tilbage. Udover de to, der har du har også haft den i 96, du har den i 97, du har efterhånden været hele vejen rundt. Men hvis vi lige skal blive lidt med i 12'eren der, kan du fortælle lidt om den? Den er fra 67, fra Californien, hvor de jo var lavet til. Og så har den været brugt til noget race engang. Der er sådan nogle emblemer, hvor man kan se, at han har kørt race i den i 77 og 76. Og den er forholdsvis original, så vidt jeg ved. Den har fået en nyere kabine på et tidspunkt, men ellers så står den stadig med noget lagt, der er lidt ridser og lidt skrammer i og sådan noget. Det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide, at jeg kan bruge bilen. At jeg ikke skal være helt bange for, at der kommer den første ridse. Musik og Porsche. Er der noget, der binder de to interesser sammen? Der er noget æstetik over det. Det her med kvalitet i design og i teknikken. Det er jo sådan et stort matematisk puslespil, der skal gå op, når man laver musik. Altså lidt ligesom en maskine. En motor, der sådan den skal køre sammen, ikke, før det spiller. Der er vel også noget design på en eller anden måde, at du designer musik. Der er noget ikonisk design over en Porsche. Ja, 100%. Jeg elsker, at om du tager en ny Porsche eller den, der holder her, så kan du ikke være i tvivl om, at det er en Porsche, fordi det ligner nærmest hinanden fuldstændig. Det synes jeg er så fedt, og det er jo noget med at have gjort det ordentligt fra starten. Og det samme med musikken. Hvis du kan mærke, hvis du har lavet en sang, og du kan spille den på guitar, måske bare lade et klaver til at starte med, og den fungerer, så ved du, at du har lavet basen rigtigt. Så kan du putte alle mulige trommer og sjove lyde ovenpå, og gøre det til spiseligt for folket. Men hvis du ikke har lavet en rigtig god sang til at starte med, så er det svært at pakke det ind og gøre det godt til sidst. Så sådan, basen skal være i orden, ikke?